Vi skal den her videovejledning her se på, hvordan man øh, ved hjælp af øh, gimp kan lave, øh, kan lægge skygger ind i et billede, for eksempel på en model man har lavet. Jeg har i det her tilfælde jeg har prøvet at lave en model i, i SketchUp, som ser sådan her ud, og der er det jo så vigtigt, at man, når man skal eksportere sit billede, får placeret det i i den størrelse og den øh, vinkel, man ligesom gerne vil, vil se sin figur fra. I det her tilfælde vil jeg gerne se den cirka sådan her, og så scroller jeg lidt, så jeg laver den lidt mindre, og flytter den bare ind i midten af billedet. Det der også er vigtigt herinde, det er at man skal have et godt kontrastforhold i forhold til sin figur, i forhold til baggrunden. Hvis der ikke er det, hvis man har brugt nogle farver, som har samme farve som ens baggrund, så kan man gå på under Windows, og så kan man vælge den der hedder Styles, og så kan man så vælge en anden style, hvor kontrastforholdet måske er bedre. I det her tilfælde er der et fint kontrastforhold mellem figuren og baggrunden. Det næste jeg gør, det er at eksportere mit billede. Så jeg går op under filer, siger eksport, og så vælger jeg 2D grafik. Så giver jeg den et navn af det, det kunne være en stol. Og jeg vælger øh, JPEG øh, billedformat her. Og så siger jeg eksporter. Så har jeg eksporteret mit billede. Så går jeg ind i mit øh, billedebehandlingsprogram her, GIMP. Så skal jeg først åbne det Billede, som jeg ligesom har taget ude, ude i naturen, som, som er det, jeg skal have lagt baggrund ind på. Og det billede, det hedder Street. Det er den her. Den åbner jeg op, og det ser sådan her ud. I kan se, der er nogle skygger hernede, som jeg skal prøve at efterligne. Så åbner jeg et billede mere her, filer, åben. Og det er så den, der hedder stol. Den var der. Og den ligger så så lige her bagved. Sådan her. Så skal jeg så have. have lavet, først skal jeg have lavet et, et nyt lag herinde, som jeg kan arbejde i. Så jeg trykker på den her, herunder i min lag menu, det trykker jeg på det her. Opret et nyt lag. Og det skal være et gennemsigtigt lag, så jeg siger Ok. Og så, så kommer det her gitter her, som er det som er baggrunden her nu. Så skal jeg have klippet ud her. Det gør jeg ved først at vælge baggrund her. Så markerer den alt det grønne her. Så går jeg op under markere, og så siger jeg en invert eller inviterer, det vil sige, at i stedet for at vælge det grønne, så vælger den det midterste her. Så klipper jeg det her ud, redigerer, og så siger jeg klip, så bliver det klippet ud, og så går jeg over herover i min baggrund og siger i det andet billede, og siger jeg rediger, og så siger jeg indsæt. Så nu har jeg så indsat mit, mit billede her, og I kan prøve, jeg kan prøve at trykke på baggrund her for den frem, så jeg kan I se, så hænger den der flyver. Øhm, så skal jeg lige for at låse den fast her Så skal jeg lige trykke på det her lille anker som kommer frem her Kommer sådan en lille anker frem her Så trykker jeg en gang så nu bliver den låst fast herinde til det her lag her Så kan jeg så, så, kan jeg så flytte mit lag her Mit, mit en stol her den kan jeg flytte derhen hvor jeg nu gerne vil have den Jeg vil gerne have at den skal placeres her men de andre elementer her i billedet, de falder, der falder jo en skygge på det. Og det vil jeg også gerne have lavet på, på min stol her. Så jeg gør det, at jeg går herned, så trykker jeg på en kopi. Så laver den så en kopi af mit lag her. Og hvis jeg så vælger det her lag her og prøver at flytte det, så kan I se, så kommer kopien så ud her. Så den her, den her kopi her, den kan jeg lige give et nyt navn, og så kan jeg kalde den for skygge. Godt. Så skal jeg have, så kan I se, have sådan en skygge her, den sidder sådan lidt ulden i kanten. Så jeg skal have, først have gjort mit billede her lidt ulden i kanten. Det gør jeg ved at lægge et filter på. Her filter. Og så vælger jeg sløring. Og så vælger jeg det der hedder, øh, motion blur. Nej, jeg vælger filter, sløring, så vælger jeg det der øh, hedder, gaussian blur. Så kan jeg her kan jeg se min figur her, ved jeg lige at, at finde den frem her, og så kan jeg ændre på den her værdi her. Og så kan jeg give den en, en, så kan I se, så bliver den, alt efter hvor meget jeg giver den, så bliver den sådan mere eller mindre sløret. Og det, det betyder også, at den bliver lidt sløret herude i kanten. Jeg vælger bare 13 her, det er en god værdi. Og så kan I se, så bliver min figur sådan lidt sløret. Så skal jeg have lavet den, først lave den om til en, øh, en sort skygge. Det gør jeg her under farver. Så vælger jeg den, der hedder niveau. Og så kører jeg ellers altså den her helt heroppe i den anden ende. Så siger OK. Så har jeg fået lavet en helt sort skygge her, som jeg kan flytte rundt på. Men en skygge, den er, den er tit sådan lidt mørkere inde ved, i starten af figuren, så bliver den lidt lysere ud af. Så det skal jeg også have gjort. Det gør jeg ved først at lægge en... Øh jeg skal, lige, jeg skal lige trykke på den her. så skal jeg lægge tilføje et, et, et lag maske og det skal være sådan et der hedder øh, hvid og så siger jeg bare tilføj så kommer der sådan en anden sige en anden et andet slags lag ovenpå og det her lag det betyder at, at at jeg kan få noget i billedet her til at blive blive gennemsigtigt for eksempel jeg vælger den her her nede under farveovergangen der vælger den her der hedder fra hvid til, til eller fra forgrund til baggrund øh, og det er sådan at øh, det smørker tingene er i det her billede, det mere forsvinder det, og det lyser det er, det mere er det fremme. Så min forgrund her, den må godt være hvid, og så min baggrund her, den må også godt være sådan øh, lidt, lidt lys, øh, grålig. Så jeg siger OK her, så er jeg en grå, en hvid og en grå, og så skal jeg så have farven fra, at gå fra, fra den hvide til den grå her. Så jeg trykker på den her, der hedder blandingsværktøj, og den trykker, så trykker jeg på det her øh, lag her, og så kan jeg simpelthen tegne en, en overgang her på. Og så kan I prøve så bliver den mørk her i den ene, og lys her i den anden. Hvis, det, hvis øh, skyggen stadigvæk er for kraftig, så kan jeg lige justere den lidt ned her, så det kommer til at passe nogenlunde i niveau. Og så skal jeg bare flytte min skygge. Så jeg trykker på mit lag her, flytter den, og så flytter jeg den ellers ind, hvor, hvor jeg gerne vil have den. I ser, nu kommer den til at ligge ovenpå her. Jeg skal selvfølgelig også have flytte den, det kan jeg gøre ved at trække det her lag her, Jeg flytte det her lag her et, et, en tand op, så kommer min skygge til at ligge, ligge, nede bagved. Så skal jeg flytte min skygge, så den bliver placeret, så, så den bliver placeret det rigtige sted her, ind under min figur. Sådan her. Og så har jeg opnået cirka samme niveau i skygge. Man kan se skyggen hernede, og skyggen på min stol her, har cirka samme niveau, og skyggen er lidt kraftigere herinde, hvor min figur den starter. Det var, hvordan man lægger skygger på i GIMP.